Vi tager det sammen. Ikke finde på noget. Jeg rager mig på isen. Jeg tror, jeg tager mig en med Mac Juice Chicken. Det giver min energi. Sæt med sæt. Men lige om lidt, jeg er alligevel træt. Og så får jeg bare lige skrevet noget, der er virkelig fedt. Jeg føler mig afslappet, genskappet, synshandicappet. Jeg kan ikke sætte blikket til min computers hjerte. Der ligger lidt. Givet bare rap-skrivning, bare som modellerer voksne. Der er en gimmick lige ud over den lille voksen. Ude foran vinduet. Der sidder og spiller smart. Jeg tror, jeg var ude og køre den over med min jagt. Men den, der trænger til ordsbehandling, forvandling. Ligesom mig, har jeg ønsker en antikulbehandling. Så jeg kan komme i gang med at skrive, i stedet for at sidde her og overdrive. Sidder her onsdag eftermiddag. Inspiration minder om en drabsag. Endeløs, uopklaret og følelsesløs. Mine idéer og mine tekster, de er sparet. Men jeg sidder i min lejlighed. Det er mit fængsel. Følelsen af kreativitet er erstattet af længsel. Bare ikke i tiden råbte og skreg og bakkede på. Vil det være træls, hvis jeg vil høre her, hvis der var en håndmål at slå? Vil min vand blive bedre end det lort? Stemmen til at slette det, på det afgjort. Fuck det, nu giver jeg et tilskud. Hey, se mig på vej til de store gennembrud. Nu kom det del i shit til hver parat. Den her kaptajn kunne forvandle skuden til noget bizarrt. Vær klar med klog, svær og forberedt for hver dag. For det her, det er fandme min dag. Jeg skider på, om det er mandag, den tager sig mandag. Jeg skider på bunden søn. Ej, undskyld, så man skulle gå. Der er ikke noget galt i verden. På det bøllesøn. Jeg er hverken sort eller fritidsend, men jeg er dansker. Fuck